Danomast introducerer en verdensnyhed. Flagstangsvaskeren. En ny og genial måde at rengøre og vedligeholde flagstangen på. Eneste krav til rengøring er tilkobling af vand, enten via haveslangen eller ved brug af en 5 liter tryksprøjte. Brugervejledning og fittingsmedfølger. Er flaglinen meget mør, bør den skiftes inden brug af flagstangsvaskeren. Dette gøres hurtigt og effektivt ved brugen af den medfølgende linesamler. Hovedstykket sættes på flagstangen ved at lukke børstespiralen op. Flaglinerne bindes til hovedstykket, eller bruges der flagklips, så klipses disse på. Herefter kobles de 10 meter vandslange til dysen. Der sidder en selvlåser i dysen, så der behøves ingen værktøj. Ved afmontering igen skal der blot trykkes op på den blå ring. Anvendes der haveslange, skal det vedlagte overgangsstykke anvendes. Bruges der en 5 liter tryksprøjte til rengøringen, skal alurøret på sprøjten afmonteres. Herefter monteres slangen i mundingen, og der skrues fast igen. Så pumpes der tryk i beholderen, og der lukkes op for vandet, også ved brug af haveslange. For at blødgøre børsten og dermed få den nemmeste start, skal vandet løbe til i spiralen i ca. 5-10 sekunder. For at opnå den bedste og mest effektive vask, startes der fra oven på flagstangen. Træk derefter vaskeren helt i top og vask ca. en halv meter ned ad gangen. Er flagstangen meget beskidt eller belagt med alger, kan der med fordel tilsættes rensemiddel, algefjerner eller voks. Det kræver blot, at der anvendes en tryksprøjte. Behandlingen kan gentages efter ca. 10-15 minutter, også når der skylles efter med rent vand. Flagstangvaskeren er et hurtigt og effektivt værktøj til at vedligeholde og rengøre flagstangen. På vores hjemmeside findes det øvrige brede produktsortiment samt masser af nyttige oplysninger.